Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do? Og vi er i gang med at lære om de 10 bud. Nummer 1. Du må ikke have andre guder end Gud. Hvad er det, du laver? Jeg tilbeder min banangud. Du må ikke have andre guder end Gud. Runde. Det er bare ikke. Chevy John don't come for you. Og nu er vi så nået til nummer 2. Du må ikke misbruge Guds navn. Kommer du nu igen? Jeg er Gud. Du må ikke misbruge Guds navn. Fatter du det ikke? Jeg synes, den er så flot. Og nu er vi nået til nummer 3. Du skal holde helligdagene hellige. Nej, hviledag hellige. Det er det samme. Far det! Nu er det weekend! Fatter du ikke en skid? Ja, nu skal Du skal holde hviledagene hellige. Du er bedre. What you wanna do? What you gonna do? Og så når vi til det 4. bud. Du skal altid ære din far og mor. Ja, jeg ved det godt. Men hvorfor fanden må jeg ikke det? Ja, det er jo ikke. Jeg prøver lige at høre her. Jeg gør jo ikke noget af din fucking killing. Hvem var det, du snakkede med? Du må ikke vanære din mor eller far! Ud med dig! Og til bud nummer 5. Du må ikke slå ihjel. Du har magtet en banan! Du må ikke slå ihjel! Det er levende væsen! Læg den! Og godt! Læg! Ud! Nu! Bad boys, what you gonna do? Nu er vi nået til nummer 6. Man må ikke bryde ægteskabet. Du skal også være utro. Ja, men ja. Nej, men jeg tror ikke, det kommer også til mig. Jeg synes, du er sådan lidt. Du begynder at blive småfed og lige at sove. Jeg holder bare kæft. Hallo! Du må ikke bryde dit ægteskab! Og være en hustru utro! Ud! What you gonna do when they come for you? Bad Nu er vi nået til det 7. bud. Man må ikke stjæle. Hvad satan? Du kommer med den punkt! Nu! Hallo! Kom på. Punkten! Rolig nu. Slap af. boys, what you gonna do? What you Nu er vi nået til nummer 9. Du må ikke begære din næste. Begære din næste. Ja, er det på tid? Det er godt. Min kæreste lige slået en mand nede på gaden. Jeg stod lige ved siden af. Hallo! Nej, ikke. Har hun nu slået nogen ned? Min kæreste? Ja? Ja, selvfølgelig. Har hun? Ja eller nej? Og du siger sandheden. Nej. Ud! gonna do when they come for you? When you were Nu er vi nået til det 10. bud. Du må ikke begære din næste hustru. Hvad laver du? Jeg lytter. Hvad laver du? Hvad laver du med det dyr? Jeg kan også hvad du siger. Hvad laver du? Du sagde med det. Du gav sin næste hustru. Jeg har ikke skrevet færdigt endnu! Det er ikke din hustru. Ud! Ud! and you had bad traits. You go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool.